Mine damer og herrer, så er vi ved at være klar med Poison Beat. Det er simpelthen musik, de unge vil have, står der her. Det er noget, det lugter lidt rock, kan jeg se. Der er sat et stink heavy i, og så en lille smule punk. Det er simpelthen et firemandsorkester med Kevin, Mads og Laurits, og så har vi forsangeren Thea. Mine damer og herrer, værsgo til Poison D. Thank you.
her. Vi har Laurit på trommer. Vi har Mads på bas. Og Thea på sang. Og ja, tilsammen er vi Poison Deed. Og vi har sådan ligesom snakket lidt sammen. Og er blevet enige om, at det er altså nu, hvor de gamle de nok hellere må tage deres ørepropper i. Fordi vi kommer med lidt hårdere musik, end der har været indtil videre. Og håber ligesom på, at vi kan fyre den lidt af sammen med jer. Og ja, den sang, vi lige spillede, kender I alle sammen jo nok. Sweet Child of Mine, The Guns N' Roses. Og den næste, vi vil spille, det er The Offspring. Og den hedder Want You Bad.